Der var andre fabrikker, Søjden og Ågård og Kellogs og Bryggeriet, og der var faktisk rigtig mange virksomheder i Svendborg dengang. På Svendborg Værft kunne jeg opleve noget sjovt. Svendborg Værft var for mig en rigtig god arbejdsplads, og det var den, fordi jeg oplevede et kammeratskab, jeg ikke har oplevet nogen andre steder. Og jeg har simpelthen arbejdet så mange steder, så ATP kan næsten ikke registrere det. Jeg har 4 meter lang liste fra ATP, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Det var en god arbejdsplads, fordi der passede jeg ind. Jeg havde en fast truk, og så kørte jeg reserve på dokkranerne og reserve på en højbanekran, som var... Der var nogle spander, hvor man byggede kystbevogtningsfartøjer. Og der var der en højbanekran, som blev ført af en, der hed Hassos. Det var hans kælenavn jo selvfølgelig. Og når han skulle ned ad trukken eller ned ad kranen, så tog han fat i begge sider og gled hele vejen ned. Det gik rigtig stærkt, når han var færdig med arbejde. Jeg var god til mit job. Altså, jeg kunne godt køre, og jeg kunne lide at være god til det, jeg gjorde. For det var også en af de grunde til, at jeg kunne få lov at være på værftet, fordi jeg var god til at køre store plader ud af små porte. Altså, hvordan er det i teknikken? Og det er bare teknik. Ding, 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 så kører det. Lange plader igennem smalle porte er, for eksempel når de har været bøjet et stykke jern, så det passede ind på en skibsside. Så lagde man det op på en blokvogn, eller man kørte med det på gaflerne, og så skulle man simpelthen køre tæt på porten for at få den ud. Og så stod der jo rigtig mange og kiggede. Det var jo en ren performance, det der. Det var skide godt. Og det lykkedes for det meste. Og arbejde på værftet i Svendborg var rigtig godt. Det var en god arbejdsplads, og faktisk den bedste arbejdsplads, jeg har været på nogensinde. Jeg havde mange kammerater, jeg kendte alle, jeg kørte rundt på jorden. Jeg havde et godt forhold til alle, som var her. Jeg kan huske rigtig mange søde mennesker. William og Svend Kruse og en masse meget søde arbejdskammerater. Og jeg blev behandlet lidt ligesom deres datter-agtig, hvis man kan sige det sådan. Ikke? De så ikke i mig andet end en pige, der kørte truk. Jeg blev også hjulpet, altså var der skulle jeg køre med store ting, for eksempel. Så blev jeg hjulpet med at tage trukgrabberne ud og ind, så det skulle jeg ikke gøre. Og så var jeg også med. Jeg var også, når jeg kørte dokkran, med til at dokke skibene ind og ud. Og så var jeg meget sammen med de dokarbejdere, som der var nede at male dokken og ordne alle de her ting omkring dokken, som kom oftest fra Bagenkop, hvor de kørte til tidlig om morgenen for at komme ind og dokke skibe ind og ud. Der var faktisk en familie, en der hed Hans og Peter, som havde været fisker i Bagenkop, som var simpelthen skide søde. Så kørte jeg op og hentede øl til dem, og så havde de mad med til mig, og så sad vi dernede i dokvolden, i det hulrum, der er i dokken, og sad og spiste frokost, og når vi var færdige med det, så kravlede jeg op i kranen, og så gik de ud i dokken og arbejdede igen. Jeg opførte mig måske ikke lige som en kvinde, eller hvad skal man sige. Jeg spillede ikke efter de der kvindeting. Jeg filede ikke negle i arbejdstiden, og jeg lagde ikke læbestift på. Den findes nok ikke mere, men det var en kultur, hvor man holdt sammen, fordi man var det samme sted. Altså, det var også højkonjunktur, og det betød også, at tit gik vi hjem, når der var noget, vi ikke syntes var okay. Så sagde vi, så kan du have det, så lukkede vi og gik hjem. Sådan var det. Der var ingen konsekvenser, fordi det var højkonjunktur, der var rigtig meget. De ville rigtig gerne skibene ud, og de ville rigtig gerne have, der blev arbejdet, så de ventede, til vi kom tilbage. Altså, det var fint. Altså, det var godt, man kunne få nogle ting igen dengang, som arbejder på en arbejdsplads. Der var rigtig mange dygtige mennesker. Altså selvom der ikke var tag på deres værksteder eller noget, så var de skide dygtige. De kunne bukke pladerne på de rigtige. De var bare knalddygtige. De skibsbyggere og virkelig, det var lige virkelig kram, når de
lavede ting. Det må jeg sige. Jeg havde stor respekt for deres færdigheder. De var dygtige. Handlede det om det at være god? I hvert fald dem, der var gode, blev meget respekteret iblandt de andre. Altså det var, no, det var sådan at være noget. Det var virkelig, ja. På værftet var jargonen, det var lidt, altså man skulle, man må godt være lidt fræk i sit sprog, uden at have noget at have det i. Det var faktisk nærmest nødvendigt. Og alle vidste, at det var bare noget, man sagde. Man havde sådan en indforståethed om, at det var bare noget, man sagde. Der var ikke noget i det. Der lå ikke noget budskab om, at det ville man gerne, eller det ville man ikke. Det var bare noget, man sagde. Og jo hurtigere man var fræk, jo hurtigere fik man lov at have sit personlige rum. Ikke? Altså, jeg oplevede nogen, der var frække over for mig første gang, jeg var op og køre i en kran, hvor den kranfører, som jeg kørte med, spurgte, om vi ikke skulle gå ud bagved, så han kunne få noget fæse. Så tænkte jeg, nej, det er ikke et grimt sprog. Ja, grimt, tænkte jeg. Se, hvor han dog grim i sin mund, så sagde jeg, han kunne da bare gå ned på toilettet. Så skulle jeg da nok styre kranen, imens han fik det, han skulle have. Det var ikke, jeg var jo på arbejde for at tjene penge, ikke for at prostituere mig. Så noget, det var ikke noget, jeg bar med mig nu. Altså, det var bare sådan en kling-klang, så fik han den, og så kørte vi videre, ikke? Altså, det var ikke, der var ikke noget med det. Jeg var skidefræk. Jeg var rigtig fræk. Og det var næsten det værste at lægge fra mig, når jeg kom ud på en anden arbejdsplads. Det var det der. Og jeg tænkte hele tiden frækt. Jeg tænkte hele tiden, what? Hvad fanden siger du lige her, ikke? Jeg havde det kun i munden, som vi siger. Ja. Hvis jeg var begyndt at have noget mere at gøre med nogen af dem, jeg arbejdede sammen med, ville jeg ikke kunne være på værftet. Det var der en pige tidligere, som kom op fra den røde højskole. Der var den lige startet. Hun troede, at det der det var en invitation til, at vi var sammen om det hele, og jo hej, hvor det går. Og der gik ikke flere dage, måske en 4-5 dage, så sad hun inde på toilettet og græd. Fordi hun ikke var blevet forstået på den frigjorthed, hun troede, der rent faktisk var, for det var ikke tilfældet. For der gik jo rigtig meget snak, for du skulle bare gå i seng med en af de andre, så er du gået i seng med de første 100. Hvorfor det? Jo, snakke. Der var rigtig meget snakkeri på værftet. På et tidspunkt havde jeg et skib, som jeg var ude at sejle med sammen med ham, jeg havde skibet med. Det var ikke min kæreste. Så sejlede jeg hen til dokken, for de var over at lave noget skruearbejde på et af skib. Og så skulle jeg så ville jeg så hoppe over i dokken. Og så hoppede jeg lige ned midt imellem dokken og skibet og blev så trukket op i dokken. Og allerede næste morgen, jeg kom klokken 7, så havde jeg svømmet frisvømning i havnebassinet hele natten. Sådan var det. Ja. Og så de snakker lige så meget, som kvinder gør. Blibber, hvor munden går. Og det er, de er skide bange for, at den skal gro sammen, ikke?